Hvad skal der ske, når du bryder ud af volden? Da jeg først havde taget beslutningen, der var det aller, aller vigtigste. Det var, at han blev væk. Hvor går du og måske dine børn hen? Så kommer jeg afsted på kvindehjemmet. Og det er den største lettelse, jeg har haft i to år. Hvordan ser din nye virkelighed ud efter volden? Et frirum, hvor man er tryg og hvor det ikke liger til at få fat på en. Den her film har samlet erfaringer fra tre kvinder, der har taget turen fra kærlighed gennem vold og er kommet ud på den anden side. De har brudt med volden og er begyndt på ny. De har prøvet at møde den nye virkelighed. Da vi sidder til afhøring på politistationen i flere timer, som jo aldrig er særlig sjov, men det er noget, der skal overstås, Siger til mig, at øh, at jeg, øh, om jeg havde en veninde, jeg kunne tage hjem til. Så siger jeg, ja, det har jeg. Men øh, så siger hun, nej, hvor du det hvad? Hun afbryder faktisk sig selv. Det må du faktisk ikke. Fordi hvis du tager hjem til en veninde, så tager du hjem om to dage igen. Og så er du sammen med ham igen. Så vi kører der på krisecenter. Når jeg sådan umiddelbart før hende tænkte på et kvindekrisecenter, så var det meget forslåede kvinder, og jeg skal til at sige nogen, der måske var misbrugere eller et eller andet selv, men det er det overhovedet ikke. Det er ganske normale kvinder, som man kan se gå ned ad gaden, og aldrig nogensinde havde mistænkt for, at der skulle være et eller andet galt. Jeg troede, det var noget fattige, syge mennesker gjorde ude i, ude i baggården. Ikke? Altså, det var ikke noget, der overgik mig, men det var det. Så jeg var ikke forberedt til, at... Øh, jeg vil, det har lært mig, at man skal være forberedt på, at der er vold i alle samfundslag, og at man skal fjerne sig. Men hvad så, når du har fjernet dig selv og dine børn fra volden, og taget det første skridt? Hvad skal der ske? Hvad gør du? En dag, der havde jeg bare fået nok, der havde været et skænderi dagen før, og han havde været på natarbejde, og jeg havde egentlig afleveret børnene i en institution. Og og så kan jeg tænke, at nu kan jeg bare ikke mere. Så jeg kørte hjem, mens han lå og sov og listede rundt og fik pakket din taske og tog bilen og hentede børnene og kørte min vej. Tog på krisecenter. Og der kommer jeg simpelthen ind og bliver taget imod med de varmeste arme og det, altså de dejligste mennesker. Virkelig. Og så er jeg lettet. At ja, det er sådan, så jeg nærmest på i øjnene nu natten af. For jeg bliver simpelthen så lettet. Et krisecenter er et af de steder, du kan få hjælp. Et sted, hvor du kan være i fred for volden og voldsudøveren. Du kan også have dine børn med. Men du kan også søge hjælp andre steder. Hjælpen er der til de behov, du føler, du har. For det første var det dejligt at have en læge, der straks gav mig en henvisning til en psykolog. Fordi ens egen private praktiserende læge kan henvise dig, og du får hjælp til, til så det bliver overkommeligt rent økonomisk. Og hvis det ikke gør det, så er jeg sikker på, at så træder bistanden til. Hvis du vælger at søge hjælp på et kvindekrisecenter, kan det virke overvældende med de nye omgivelser. Men rammerne for at falde til ro og få overblik til at komme videre, vil være der. På krisecentret der fik jeg et værelse. Der var en sofa og et fjernsyn og og et lille bord og skabe til tøj og seng og et øh, ens lille hjem. <laughs> du vil opleve, at sikkerheden har stor prioritet. Du alene eller sammen med dine børn skal kunne føle dig tryg, så du hurtigst muligt kan finde dig til rette på centret og fungere i en hverdag sammen med de andre beboere. De mennesker, som jeg mødte på krisecentret, de øh, beskyttede mig. Og de øh, hurtigt fortalte mig, at, øh, at han ikke kunne komme ind. En dejlig, afslappet atmosfære, hvor de bare tog sig den tid, at man til en, som man nu havde brug for, at man ikke øh, blev tvunget til at sidde og fortælle et eller andet lige med det samme, men at det kom i ens tempo. Øh, det er, at de godt ved, at man er der, fordi man har været udsat for noget vold. Det, det gør også rigtig meget. Altså Der er jo ikke nogen hemmelighed for nogen, hvorfor man er derinde, når man er der. De beroligede mig, og så sagde de bare faktisk til mig, at jeg skulle sove, skulle slappe af. Mine børn havde det godt med at være derinde, men jeg tror også, at det er lige så meget, fordi de opfatter, at ens mor er tryg og, og får noget hjælp. Et krisecenter tilbyder dig ikke bare et frirum med tryghed og omsorg, men de ansatte, der blandt andet tæller socialrådgivere og pædagoger, vil også kunne forberede dig på den tid, der følger, når du skal forlade centret. Jeg modtog jo både terapi, og jeg modtog øh, omsorg, og jeg modtog øh, tid. Jeg søgte øh, først og fremmest noget støtte på krisecentret. Øh, Nogle, der øh, kunne hjælpe mig med at, at, at gribe det praktisk an, øh, at få øh, søgt statsforvaltningen om samvær og forsøgt om skilsmisse og så videre. Altså ting som jeg ikke anede, hvordan jeg lige skulle øh, skulle gribe an. Du får rådgivning omkring alt. Altså de hjælper over hele dit liv så meget de overhovedet kan op og stå igen. Og hvis du vidderlig har behov, og vidderlig har været i et, et voldeligt forhold, så lukker de dig ikke ud, før du selv er parat til det. Ilse M. Havgård var mange år om at forlade sin voldelige ægtemand. Da hun endelig gjorde det, søgte hun ikke mod et krisecenter, men benyttede sig af andre muligheder for hjælp. Altså, jeg, jeg klarede det selv med min psykolog, og, men også med overbærenhed fra, fra, fra andre. Altså, i virkeligheden er jeg jo altså jernstærk. Og både psykisk og, fysisk, altså jeg kan jo, og fordi jeg er vant til det, og jeg kan tage hånd om mig selv. Ikke? Det blev afgørende, at hun sørgede for at være i fred for sin eksmand, hvis hun skulle kunne arbejde sig frem mod et liv uden voldelige overgreb. Det vigtigste var at holde ham på afstand. Det næstvigtigste var så at fortælle om volden. Lige pludselig blev det magtpålæggende i detaljer at fortælle. Med det ene formål at få mit gamle liv tilbage og finde mig selv igen og være mig selv bekendt en gang til. Fordi det havde jeg haft det så fint med. Jeg havde haft det fint med mig selv, inden jeg mødte ham. Og det har jeg så fået igen, altså. Nogle klarer sig altså ud af volden med andre tilbud end krisecentret. Voldsudsatte kvinder kan søge råd og vejledning på hotline 70 20 30 82 eller på nettet på lokk.dk, hvor der findes e-brevkasse og rådgivning. Her findes også en liste over krisecentrene rundt om i landet. Endelig kan den voldsudsatte kvinde altid få hjælp hos sin læge, på skadestuen, hos politiet eller socialforvaltningen. Der findes også henvisninger til, hvor den voldelige mand kan finde behandling og blive den voldelige adfærd kvittet. Men krisecentret er altid en mulighed for at komme videre. Når du har erkendt dine grænser, når du har brudt ud af volden, når du har søgt hjælp og fået den, skal du stadig holde fast. Det er inden for de første uger efter at du har forladt dit hjem, at fristelsen til at vende tilbage kan melde sig. Du skal huske, du skal fokusere på din hverdag. Du skal tro på dig selv. Det er rigtig vigtigt at huske på, hvorfor det var, man valgt at gå. og øhm. sige til sig selv, jamen, det kan godt være, at der har været noget godt, men der har også været dårligt. Og, og, det er derfor, at jeg valgte at gå min vej, det er fordi, at, at jeg skal behandles ordentligt hele tiden, og ikke kun en gang imellem. Man har mere år til at tage, tage sig det daglige, og det er også med til at, at at spidte øh, helbredelsen op, vil jeg sige. Det smadrer godt at komme tilbage og kunne huske, huske tilbage på, øh, hvad der var med til at skabe en god hverdag og et godt liv. Og så se bare at få fat i det. Altså. Jeg har øh, fået øh, mig selv tilbage. Jeg har lært mine egne grænser at kende. Jeg har øh, lært at sige fra. Jeg har lært, at det skulle okay at sige nej til noget.